Okay. Hej. Og velkommen til Frans og Julies Videoblog. Part 1. Jeg har lavet et band. Et pigeband, der hedder The Hong Kong Dollar. Julie er lige blevet smidt ud af bandet. Ja. Og hvorfor? Fordi du var ret irriterende at have med i bandet. Så, og jeg er manager for bandet, så jeg smed dig ud. Hvad gjorde jeg helt præcis forkert? Du tog ikke nok stoffer, og du var sådan rimelig alt for rapkæftet. Jeg respekterede ikke autoriteter, er det? Nej, præcis, og jeg er autoriteten. Så, men det var meget fedt at have dig med i de der 30 sekunder. Jeg vil sige, du har givet bandet noget, som er ude igen. Efter 30 sekunder. Ja, dejligt. I 30 sekunder var der noget helt specielt ved bandet, som ikke er der mere, men søger en trommeslager. Du er pige, jeg kan spille trommer. Ja, men så vil jeg sige, jeg søger et band. Jeg kan spille trommer, og jeg er en pige.